Men jeg tænkte på, jeg har sådan et journal, som er, jeg bevarer til at blive bolig nu, så er det sådan på et tidspunkt. Selvom jeg betaler min husleje og min regning og sådan, så er det ikke så hårdt på en anden måde til at blive i hjemløs på den måde. Jeg kan ikke lade det der lille eller boks. Lille boks. Så hvis noget jeg skal bruge penge på, så noget overlevelses vildmarksfærd, fordi det koster ikke så mange penge at overnatte ude i naturen, hvis jeg skal rejse. Jeg skal også tage på Brandrup. Jeg kan ikke tage på Sverige, jeg synes også til Brandrup. Fordi nogen af de store skove, der er på sådan en Brandrup-side. Jeg ser blandt på Brandrup i Norge og Finland og så. Om sommeren og så. Så er der også Brandrup i England og i Skotland, og vi også Skotland, og vi sådan en Brandrup-side. Og bjerge, der er en stor bjerge og sådan. Det er så 500 meter høje, eller 1000 meter høje, det er fra Danmark, så bliver det noget, der er 1500 meter høje, og det bliver for meget. Når jeg er fra Danmark, noget, der er 1500 meter høje, og det bliver for meget. Så jeg går så bare for at blive over i England. Skotland og sådan, der er også gamle togbaner, jernbaner der. Dampjernbaner og sådan. Så. Netflix til Sorgbrugs, og der er noget, jeg kan overleve med, også som der er sådan en skøring som Lydhus. Så det gør jeg nu at slå plus igen. Så det er meget roligt. Nu i togkørt. Jeg glemte op. Jeg synes også, det var så stille. Ej, jeg stod og kiggede på mit tog, men nu var det 10 år piger. Så jeg lavede en lille video, der kom 5. Thank you.
beklager. Jeg har simpelthen glemt. Jeg har simpelthen glemt at flytte mit view. Så det view altså virker lang tid. Så vi kører. Jeg er nødt til at huske skift. Det er ikke det aktive. Vi vil bare skifte her. Vores view her. Det er så ikke ved at blive lyst, det er altså ved at blive mørkt spil. Den er 21.48. Jeg synes det er ikke så godt at save, mens de kører. Lad os lige gøre det lige. Sker. Og der er sådan en 115 vogn på. Så men det er ikke langt i forhold til det her. Vi var sidste blik fik jeg stillet. Nej, det står forkert. Du er også forkert. Men jeg synes ikke, du skal putte mere på lige nu. Sådan. Der står noget mere her, det gør du. Du kan ikke lige komme ind der. Jeg skal altså lige save igen, fordi det står altså ikke rigtigt de der. Ikke Ventus-væsker, men hvad hedder de? Ikke Ventus-væsker, hvad hedder de? Skiftespor. Så, med det andet kamera på en kvart over 4. Vi har 15% strøm nu, så. Vi skal skifte om 5 minutter eller så. Så kvart over 4. Så er der altså strøm. Eller strøm på det andet 2 timer til kvart over 6 eller sådan. Så det ved jeg ikke om vi skal fortsætte. Og så er der det her igen her. Jeg overgår ikke rigtig mere. Og så klikker sådan noget. Jeg vil lige tænke på, om jeg skal putte mere en del, del 250, det er så efter nytår, omkring klokken 1 om natten, tror jeg. Hvor jeg optager med det her, jeg sidder og spiser pomfrit og sådan noget, midnat. Det er så del 248, 49, 50 stykker. Så. Vi kan også bare oplukke og så gør dem offentlig i morgen. Det der danske jeg laver der, jeg sidder her om natten, det putter jeg altså heller ikke offentlig før, når jeg engang har sovet morgen efter middag eller sådan. Jeg slæder lige gas ned her. Så det er altså ikke ved at blive lyst spillet, det er ved at blive mørkt. Klokken er 22. Spil.
Thank you.